Hej alle sammen, velkommen til den her video. Det bliver en Grækenland-vlog. Jeg har lige fået sådan nogle mega fancy mikrofoner her. Så ja. Men det her bliver en vlog til Grækenland. Det er så dagen inden Grækenland der. Vi skal til Grækenland i morgen. Vi kører i nat, og klokken er 3 minutter over 19. Vi kører i nat klokken 2, og vi skal op klokken 1, tror jeg. Så vi skal ret tidligt i seng, faktisk. Og vi skal bare sådan have rugbrød til aften, som er mega lækkert. Jeg kommer til at filme i Grækenland et par dage, og så at vi flyver derhen og sådan noget i morgen, og i nat kommer jeg også til at filme. Så ja, det her det er bare lige starten. Det er fordi, det er ret sent, jeg starter en video, for vi har været i gang med at lave press-on negle. Fordi vi lige starter sådan en business, og vi har allerede lige fået solgt 2 sæt. Ja, min søster hun så lige herovre. Hej. Ja. Så ja. Det kommer til at foregå i den her video. Det kan være, at jeg først opdaterer i nat. Eller så opdaterer, når vi har spist. Eller inden jeg går i seng eller sådan noget. Men jeg har Grækenland negle. Kan I se dem? Very cute. Så ja. Ja. Men det var den her start. Så hej. Eller vi ses, når jeg opdaterer igen. Hej. Okay. Så jeg har ikke rigtig lavet andet end lige lavet et sæt negle. Nu skal jeg lige have den her af, kan jeg være med. Jeg har lavet sådan det her sæt negle til at have med til Grækenland, hvis jeg mister en af dem her, og ikke kan finde, så kan jeg pille dem af og sætte dem her på. Det er sådan, så er der champagneglas, den der 8-ball, en stjerne, og den der perle, og sådan leopardprint. Og dem skal jeg med til Grækenland, så skal jeg de her mikrofoner med, det skal i min håndbagage, fordi at jeg skal kunne filme i morgen i flyet og sådan noget. Nu vil jeg sætte min AirPods til ladning. Jeg skal lige sætte min iPad til ladning, faktisk. Det er sygt spændende. Okay, så min iPad, den har været gået i stykker, men jeg skal prøve at skifte laderen til en anden lader, fordi jeg tror det var noget, der var galt med laderen, og det var derfor, min iPad ikke ville oplade. Men så har jeg så lige fandt ud af fra morgenen af, at jeg kan godt oplade med den der lader. Så nu går jeg lige op og viser min kuffert. Og så skal jeg lige have den her i. Nu ringer Marie. Mine forældre er kommet og lave mad. Mega yum. Okay. Nu ser jeg. Jeg har lige slettet et klip, fordi jeg glemte at tænde min mikrofon, så man kunne ikke høre mig. Det er fedt. Men jeg håber, man kan høre mig nu. Så ja. Okay. Så jeg har lige tjekket, om man kunne høre mig. Det kan man godt. Så ja. Nu ved jeg ikke, hvad jeg skal lave. Så der er mad om 5 minutter nemlig. Så jeg tænker lige at gå op og pakke de der press-ons i min kuffert, for det er ikke fået gjort nu. Så skal jeg også lige have sat en af de andre mikrofoner til net. Ikke til net, til strøm. Okay, så jeg er lige ved at sætte den til blokken. Jeg tænker lige gå op og vise min kuffert. Og sådan noget. Så ja. Min kuffert ser sådan noget. Ja, jeg kan ikke lide den, men ja. Og så har vi lige den her togsæt. Viser ikke lige adresse, fordi det er sådan spooky. Men jeg skal lige dem herinde i. Okay. Nu skal jeg lige åbne min kuffert. Ikke lige komme ind, jeg filmer lige. Så nu åbner min kuffert, den er sådan proppet. Skal I lige se lidt, hvad jeg har med? Så det her, det er sådan, det her, man lige kan se her. Ja, det er til at fange fisk. Ikke fordi jeg tager med hjem. Men jeg tænker lige at putte press-on der i. Her nu. Så jeg håber virkelig. Kan man høre mig? Jeg håber virkelig, man kan høre mig, fordi den sidder ikke så tæt på min mund igen.
Men nu skal jeg struggle. Hvis man ikke kan høre mig, så er det bare fedt. Men ja, nu skal jeg lige have lukket den igen. Og det er altid et helvede, for jeg overpakker virkelig meget. Eller hvad det hedder. Så ja. Jeg tænker, vi skal lige gå på trampolin. Vi skal sådan allerede i seng 9:30. Jeg plejer at gå i seng som klokken 12, halv 1. Det kan jeg bare ikke i dag, fordi det er klokken 1, vi skal op igen. Er det noget, ikke magt, så er det det. Og så skal jeg også filme i nat. YouTube. Det er virkelig synd for mig, synes jeg. Men jeg er gået op på trampolin, når jeg har spist aftensmad og lukket den her kuffert. Så ja. Struggler. Sådan. Super. Skal vi lige op og sidde på den nu? Okay, så nu lukker vi. Okay, det gik faktisk meget let. Det gik virkelig let. Folk til vejretråden. Ikke lige adresse, for jeg så ikke lige lov til at se, for I skal fandme ikke komme og stalke mig. Men jeg har faktisk kode på. Den har jeg bare lige brugt, fordi det har jeg bare ikke lyst til. Jeg føler, sådan hvis jeg glemmer den, så er det bare fuck mig. Men ja, jeg har den her ting, jeg købte, brugt faktisk. Og der står så mit navn og min adresse, og så min mors telefonnummer, for det er lidt noget, de ringer til mig. Også fordi jeg sådan, der aldrig tager den, når der er sådan random mennesker, der ringer til mig. Det er sådan lidt creepy, jo. Nogle gange tager jeg den, og så er jeg sådan, hej. Og så kommer, det gør sådan en gang, så kommer sådan en gammel mandstemme, og så lagde jeg bare på med det samme, fordi don't call to me. I'm a kid. Stop. Nu skal vi spise. Jeg tænkte lige at vise maden. Så ja. Jeg har lige glemt at kigge ind i den der, som jeg skal kigge i. Jeg plejer ikke kigge herover, men det er bedre, hvis jeg kigger der. Ja. Skal jeg lige vise vores mega nam mad. Det gør jeg lige. Laver vi lige mad igen. Ja. For satan! Ej, stop. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg har det bare. Og jeg fryser. Og jeg har sådan nogle hyggestrømper. Jeg ved godt, det bliver røvvarmt, når vi kommer derovre til England. Men ja. Så kan det, jeg tager dem af. Jeg var brug for at være cozy, og vi kører klokken 1. Så skal... Ej, jeg magter ikke igennem alt det der.
Men jeg glemte at opdatere i går aftes, efter jeg spiste. Så jeg tænkte, jeg ville gøre det, men det glemte jeg, fordi at hun skulle gå i seng klokken 9, i stedet for halv 10. Fordi ellers blev det alt for sent i forhold til vi andre. Vi havde... Jeg har lige fået tændt noget lys. Jeg har lige fået tændt noget lys, hvis I ikke lige hørte det. Jeg magter ikke. Jeg magter virkelig ikke. Jeg ved ikke, om jeg skal sådan... Hvad jeg skal. Jeg kan mærke, at jeg skal have en eller anden creme på. Så ja. Jeg har egentlig kun sådan den her creme. Og ellers har jeg sådan noget jellycreme, men jeg tror bare, jeg tager den her. Sådan. Ej, jeg er nødt til sådan her. Det kan jeg ikke. Jeg skal bruge... Okay, sorry. Jeg har lige fundet ud af, at jeg skal bruge makeup fjerner. Ja, mega fedt. Så må jeg lige finde det. Nu finder jeg min patrondel. Det her, det er min makeup fjerner. Sådan. Så vi fjerner min makeup her. Fordi jeg holdt lidt på i går. Men jeg nåede faktisk heller ikke at hoppe på trampolin i går, som jeg snakkede om. Fordi at jeg var heldig, at jeg gerne ville i bad. Så det gjorde jeg altså. Men jeg har en perfekt idé til, hvad jeg skal tage på. Og en creme, fordi det gør mine øjne sådan lidt mere fresh. Og det er de ikke lige nu. Så ja. I går fik vi faktisk også vores første ordre. Det var, at vi lige havde lagt dem ud på TikTok og Instagram. Det var det, vi købte 2 pakker Prison Oil. Så det er fedt. Og så fik vi dem allerede sendt i går. Så vi fik overført pengene i går også. Så vi har også lidt penge til Grækenland fra det. Agtigt. Nu skal jeg i flyveren snart. Og vi skal også lige køre til Aalborg, og det tager 2 timer. Jeg skal bare sove i bilen. Altså, det skal jeg bare. Og hvis jeg ikke får lov til at sove i bilen, så ved jeg ikke, hvad jeg gør. Nu skal jeg op og have lukket min kuffert. Og jeg skal først tage noget ret hår og sådan noget. Så jeg kommer nok først til at filme igen i bilen. Men ja, til vi ses der.
Kvaliteten er blevet spritet der. Så er det den her, hvor jeg kan stå. Så jeg godt lige have det lidt i. Har du Nutella-roller? Lidt der. Jeg har spist nu drikker vi sådan. Øko? Oko. Der står sgu da øko. Så er det fruit. Og potatis i den her fra den her. Ja, vent lidt, fordi vi skal lige lave taste efter. Jeg har smagt det. Jamen, det har jeg ikke. Ja, hun tager bare sådan noget, Mikkel. Ej, lidt af Christus. Ja. Du har bare fået den gode. Ja, det ser ikke særlig appetitligt. Hvad siger du? Det smager sgu bare vand. Det er også vandmelon. Det er det hendes mix, og det er det min mix. Kom her. Ja. Har kun fået en droge. Jeg har fået mange, men de ser også små. Prøv at se, hvad er det her? Hvis jeg lige kan. Ej. Så har jeg fået sådan noget brun søst. Jo. Jeg har ikke lige mikrofonerne på, men vi kom gennem security. Og vi har lige fået nogle morgenmad. Så lige skal jeg svinge forbi og gå på toilettet. Jeg har ikke lige mikrofonen med. Det er så pinligt. Men ja. Jeg ved ikke, om jeg kan filme ved at flyve, fordi man har ikke net og sådan noget. Men ja. Okay. Så vi er på flyet nu. Måske skulle oversigt der. Er fantastisk der. Prøv lige at stoppe. Ja, det er flot. Er det ikke flot? Der er sådan nogle isbjerg. Tag lige det der. Der lugter sådan lidt. Nu skal Selina sove. Ja, så dem der, dem har så jeg. Nej, Jalle. Dem er jeg fedt. Nej, stop. Så kom lige her med en. Hvor er den anden? Jeg har mistet dutten. Den anden samler jo også lyd, når du er den der i. Prøv at sætte den her. Nej. Nej, jeg skal lige sige noget til vloggen. Skal jeg filme dig? Hvad? Du vil lade den. Stop. Nej, du larmer jo sygt meget med den. Hej. Selina. Du er altså mig lidt tid, kan jeg sige. Jeg er helt våd. Okay, vi er oppe i luften. Det smager ikke sådan. Det var lidt nøjeren og lidt. Men ja. Og så er det for meget til nu. Selina, hun skal sove nu. Og det skal jeg også. Det er meget prøve at sove. Jeg har tænkt mig at prøve at sove. Kan I høre mig? La. Vi har lige fået mad. Som om det var godt. Det er ikke godt. Skal jeg lige filme det? Det er meget lidt, vi har fået sodavand og glas. Men maden er ikke særlig godt. Det var bare sådan nogle pandekager. Så det skyer noget andet. Ja, så det er ikke specielt. Det var sådan nogle mega klamme pandekager. Ja. Ikke flyver med det der jet shit. Hvis de kommer med sådan en sovning, jeg tror, man kan købe den, så købe den. Også til mig. Vi har lige købt det til dig. Ja, men det smager ikke godt. Nu prøver jeg at sove, så godnat. Nu er jeg i gang med at spille. Eller sådan, det er ikke et spil, det er sådan noget, man kan. Udsigten er meget sådan basic. Det er helt hvidt. Og du kan se, der er sådan
2 af sådan nogle, der stikker op derovre. Men ja. Min mor og søster sover. Og min far sidder og spiller. Mega fedt. Ja. Yeah. Okay, så nu er vi landet. Finder vi vores kuffert. Okay, ui. Så jeg glemte helt at filme, at vi sådan fik vores hotel, men det var fordi, at vi havde lidt travlt, min telefon var gået død og sådan noget. Men mit outfit, jeg har ikke glemt ham. Mit outfit, ja, vi havde travlt med at komme i poolen. Kan man overhovedet høre mig? Det kan man så meget ikke. Okay, jeg gør lige sådan her i stedet for. Men vi har lige været i pool, og vi har været inde i vores nye hotelværelse. Og jeg tænker at lave en, house-tour på et eller andet tidspunkt. Men ja, jeg skal hele tiden sådan trykke på den for den. Ja, men det er ret cute, for der er sådan katte inde i sådan nogle buske og sådan noget. Ej, der var et fireben. Men det er lidt akavet for mig, fordi at jeg går med sådan en kæmpe ting med en telefon så på, så går med en mikrofon. Men ja, skal jeg lige gøre sådan her. Men
Okay. Vi blev færdige med at spise, og nu er mig og min søster på vej hjem, fordi det er virkelig kedeligt, fordi mine forældre får lige en kop kaffe. Og det er virkelig meget larmt derinde. Og vi magter ikke sådan helt at være der mere. Det er stenere. Sorry. Men ja, jeg tænkte lige at filme det vandland der, for det er sådan faktisk ret crazy. Det vandland. Skal jeg lige filme det? Okay, så først lige zoom. Og så er der en pool der. Man kan ikke så godt se den. Og så er der et vandland her. Nu skal jeg lige... Hvor der er sådan en baby, eller sådan meget til små. Og så er der også lidt til små her, og så kommer der sådan noget crazy daisy noget her. 2 sekunder. Men mig og min søster, vi skal op i det i morgen, som mine forældre også. Det fladeste, vi ville have været i det i dag, men så begyndte de at lukke tidligere, end vi troede. Så vi kunne ikke nå det i dag, for nu er det lukket. Det lukker klokken 5. Men på se. Og så deroppe, der er det en masse forlystelser. Nej, ikke forlystelser, rutsjebaner, som vi skal prøve. Men ja. Så det er det. Vi har tænkt os. Nu har vi bare tænkt os at gå hjem, så tænker jeg lige. Okay, jeg ved faktisk ikke, hvad jeg vil, om jeg vil vise, hvad jeg købte. Eller hvad jeg vil. Vi er lige gået om. Vi skal sådan igennem den her snackbar for at komme om til vores værelser. Så plejer der at være dem, der er åben, hvor du kan få alle mulige. Du kan få sådan en kebab med pomfritter i og sådan noget. Og du kan få sådan nogle små pizzastykker og kyllinger nuggets med pomfritter og alt muligt. Og det er all inclusive med alt det her, som vi har købt på Livep. Okay, så I kan se, det er meget vildere sådan her. Der kan man bedre se det. Men der er sådan nogle blå nogle, der hvor der er sådan 3 i en. Dem vil vi i hvert fald gerne prøve. Og vi vil også gerne prøve den der. Den der grønne ender, det. Jeg tænker lige at gå herop. Så kan jeg lige vise det ordentligt. Og det er ret cute, fordi der synes bare katte, der står rundt omkring. Jeg fik også filmet en, der bare stod der. Og vi kæler med dem. Men de har det faktisk ikke særlig godt, fordi det har jeg bare... Det har vi fundet ud af, det har de ikke, så det er sådan lidt trist for dem. Men ja. Fuck. Men der er sådan lige... Husk på lige... Sæt bedre her. Der er sådan crazy. Den er meget sådan crazy, men den vil vi gerne prøve nu i morgen. Men tidligere går det lagde jeg seriøst ude i solen. Ville bare lige tage lidt. Sådan 10 minutter inden vi skulle ud i nogle butikker. Så jeg lagde der i 10 minutter inden vi skulle ud og kigge i butikker. Og så blev jeg faktisk fucking brun allerede der. Nu kan man ikke så godt se det her, men man kan både se det sådan her nu. Når jeg lige sådan viser det ordentligt. Men ja, nu stopper jeg med at snakke, fordi min mund kan ikke mere. Og jeg tror faktisk bare, at jeg vil ende den her video. Men tak fordi I så med. Husk at like og abonnere. Og så ses vi i næste video. Og der kommer nok 1 eller 2 mere videoer her fra England. Så peace. Hej. Hej alle sammen, velkommen til den her video. Stop. Nu er vi på vej ned på en strand. Nej, jeg er på vej for at få noget mad. Eller jo, vi skal lige hen og have noget madhandel og sådan noget, hvor vi bare kan nakke det og sådan noget. Det er faktisk mit nummer 2. Outfit. Ja, det var turene. Mit hår var til det hele. Det der kød til nu. Stop så. Nu skal vi lige have en snack, og så skal vi med en bus, hvor vi skal køre i den i 2 minutter eller sådan noget.
Og så skal vi ind på en strand og bade der også. Så jeg vender lige tilbage, når vi er i bussen eller sådan noget. Okay, jeg har ikke lige den mikrofon med. Selina spiser stadig lige, fordi det var en lille snack, hun tog med. Jeg har også taget pizza med i min taske, men vi lige var inde og spise. Og så nu, der skal vi hen til bussen. Vores forældre løber på toilet. Men vi skal hen til bussen, og så ned til stranden. Okay, så vores bussen er kørt, fordi vi skulle ind og bestille en eller anden båd. Så nu har vi bestilt en taxi, som først kommer om 10 minutter. Nu skal vi sidde på i 10 minutter, så mega spændende. Jeg glemte at filme på en i stranden og bjode i nogle butikker. Men ja, nu har vi skiftet outfit, så jeg må lidt den her tør på. Men nu er vi kommet hjem, og vi har været der. Og vi skal nå spise klokken 8. Okay, så vi har lige været på restaurant. Jeg er lige på vej over på toilettet. Og min mor og far og søster så stadig spiser, men jeg har spist 2 tallerkener fyldt med mad, så nu er jeg rigtig sulten mere. Vi skal lige finde ud af. Ej, det er jo sådan nogle træls. Hallo Selina. Selina, stop lige. Nu ved vi poolen. Okay, så vi er over ved sådan noget her. Vi har glemt penge, fordi vi vidste ikke, det kostede penge. Vi troede, det var all inclusive. Der er sådan noget fucking godt musik, faktisk. Men vi er på vej op på vores værelse, mig og min søster, og hente kontanter. Og det er jo euro, så det skal være euro-kontanter. Oh my god. Og man kan bruge kort alle steder, undtagen lige der. Og det er åbent til midnat. Det er sådan et feststed, hvor der er koncerter. Der var 10 hoppeborg. 10 sådan nogle kæmpe hoppeborg. Og så er der alle mulige sådan... Altså, de er faktisk ikke så små, men de er også lidt små stadigvæk. Sådan nogle forlystelser. Der er sådan en båd, der sådan vipper. Og så er der sådan noget VR noget, hvor du får sådan VR-briller på. Og så sidder du i sådan en maskine, og så bevæger du sig noget på i VR-brillerne bevæger sig. Og der er sådan nogle vendingmaskiner, hvor du kan vende bamser. Nu skal vi lige hente en masse kontanter, så vi kan alt det der. Og der er sådan noget, hvor du får sådan en båd, og der må kun sidde én person. Og så bliver den der båd sat ud i vandet. Og så kan du bare flyve rundt i den. Og så kan du spænde den rundt, ligesom tekopperne, hvis du ved, hvad det derovre på bakken. Der har du sådan noget ret, så skal du bare dreje på det. Så ja, det kan godt være, at jeg filmer lidt derovre, når det er. Men nu skal vi lige have penge, og så filmer jeg nok igen snart. Ja, vi er lige været på værelse, jeg tog den her med, fordi jeg var altid sådan på isopænt. Oh my god. Det er træls, man ikke må bade om aftenen. Det står der på et eller andet skilt. Altså, lad os nu bade, når vi kan bade. Og så mine mega fabulous crocs. De er fucking behagelige, så er de røvhårde. Så dem går jeg. Og det matcher ikke helt med min outfit, men altså, lige meget. Der var lige en flyve. Der er nogen på vej hjem, tror jeg.
Jeg er lidt bange for, når vi skal hjem, fordi jeg har fundet ud af, at måske skal vi flyve om eftermiddagen, så når vi skal derop, når vi er oppe i luften, så bliver det mørkt. Ellers så skal vi flyve om aftenen, og så flyver vi natten også. Det håber jeg ikke. Jeg ved ikke, hvorfor jeg kan bare ikke lide at flyve om aftenen. Det blæser ret meget nu, det er fucking rart. Det var varmt sygt mig. Jeg overvejer også lidt skiften af nederdel, for den er sådan lidt... Den er sådan ude i det der denim, eller hvad det er. Og det... følte jeg blev træt af, men jeg har ikke skiftet den, så den var top. Jeg købte meget flot, den går bare sådan over her. Alle de synes bare puler. Man kan se det helt blot der. For der er blå lys i pulen om aftenen. Det er så træls, at der kommer blå lys. Og sådan flot lys og sådan noget. Der, hvor man ikke må bade. Det kunne være så sejt at bade i det lys og lave TikToks. Så skal man stå sådan og filme med det i baggrunden. Jeg hældte vitterligt lige prime ned på min fod. Det bliver så fedt. Jeg har lige været i bad. Og vi så sådan en mega mini-kat. Den var fucking lille. Jeg tror også, jeg filmede den. Nu hældte jeg fandme prime ned på mig selv igen. Men... ja. Det er sådan nogle kæmpe klumper af sådan det her. Jeg ved ikke lige, hvad det er. Sådan noget hårdt. Men nu... jeg håber, vi ser en kat på vej tilbage. Jeg er ikke sikker på, at jeg fik filmet den kat der. Jeg tror bare, jeg tog billederne. Og jeg håber, jeg filmer det. Det var cute ud. Men i morgen skal vi... det lugter noget lort her. Det lugter virkelig sundt. Men i morgen skal vi ud på sådan en båd. Og så skildpadder. Havskildpadder. Og så torsdag og fredag har vi lejet en bil, så vi kan køre rundt til butikker og køre rundt i forskellige byer. I dag der var vi også i en eller anden en by, der hed Tissi et eller andet. Jeg ved ikke, hvad den hed. Men den var ret nice, for der var sådan noget helt clear vand, og vandet var vitterligt varmt. Så ja. Prøv at se den her minipalme. Er den ikke cute? Den er ret mini, og så den her den er heller ikke så stor. De er ikke så store palmerne. Nogle de er sådan kæmpe. Og de er sådan giga nogle af dem, men så er der bare sådan små nogle her. Prøv at se, nu kommer vi herned, hvor det larmer og sådan. Kom lige. Oj, i satan. Kom 5 drenge løb. Altså, vi bass bare løb. Okay. Så derovre er der spillecenter. Her er der trampoliner. Her er der en pool. Og jeg ved faktisk ikke, om man må være i den om aftenen. Fordi jeg kunne godt tænke. Og så er der koncert derovre, hvor de siger musik. Og nu er der også sådan nogle numre, der bliver trækket. Det er sådan banko eller sådan. Så er der fodboldkamp om en halv time. Og en masse hoppeborg. Slap af, mand. Ja. Ej, det ser farligt. Okay, så jeg fik ikke lavet en afslutning på den her video, hvor jeg er i Grækenland, og så, ja, men, ja, nu er jeg kommet hjem, det kan man vist godt se, og ja, jeg vil bare sige, husk at like og abonnere, og så, ja, skriv i kommentaren, hvad for nogle videoer I vil se, så kan det være, at jeg laver dem. Så hej hej.